Maja Laura havde så på et tag, og så... Så var der på bro, og så kom der sådan folk. Så var der bare larm og støj, og sådan, hvor kan jeg ind på en søndag, hvad laver du? Så havde bare hele familien, de var taget. De var inde og hente billetter på et fede dag. Jeg har hørt Ice Kid, jeg har hørt China Loveless, jeg har hørt Top Gun, jeg har hørt Top Gun. Jeg tror, jeg har hørt Top Gun, og så det har været den fedeste fredag. Og det var søndag. Kom man, fuck, ulækkert seriøst. Nå, skal vi spille, eller hvad? Ja. J-Sticks? Ja. Er det nu? Han løber. Det ligner sådan en fake smartphone. Nej! Nej! Du ligger gammel ned. Nej! Åh! Det er godt forsøgt, det er godt forsøgt. Når man starter den, så kommer der pingviner. Har du fået nyt videokamera? Det har sådan lidt federe stil. Den er sådan lidt... Jeg føler sig, den jeg synger. Hej Anna, what the fuck? Hej. What the fuck så? Jeg så den video af dig, der har filmet mig på Gnist, hver gang jeg prutter. Hvad? Du prutter? Du var sådan, det er slalom. Hvor kæft, hvor har det været? Der er saxofoner fra. Vi optager. Hej, Nuni. Hej, Nuni. Hej. Hej. Hej Laura. Til Laura. Det er bare fordi, at det er, sådan der, det er ret svært at mixe skole og ungdom sammen. Så sådan der. Skal ikke filme mig? Åh, lækker babe, der kom. Se Laura. Det var bare meget Folk sjovt. kan godt drikke en øl til. Også mig. Ja, altså jeg har jo en kæreste, men jeg er faktisk dreng. Så kan gøre, at det hej. Det her og det her og det her. Hvad gør vejret ved dig? 10 ud af 10. Spikeball, det... Får du en succesfølelse i kroppen? Nej, det vil jeg ikke lige komme sige, jeg gør. Jeg tror faktisk, Frederik, får du en succes? Ja. Frederik. Hvad gør spikeball ved dig, Frederik? Det gør bare, at jeg føler mig fri som fugl. Ja. Jeg kan bare svæve rundt og bare skyde til Rosa. Og Rosa, hun gør bare, jeg lægger den op til Rosa, så Rosa smasher bare. Ja. Ellers så er der... Ej. En til! Så er vi ude i vej i skuddet. Har du en kam? Ed, har du en kam? Ej, er der nogen, der har en kamp? Fordi mit har det filter lidt. Har du en stik? Har du en stik? Nej, jeg stik. Altså der, mand. Flalers birthday party. Robin spiser brød. Og det er sygt det her, Frederik. Er det dig, der har sat det her? Ja. I lige måde, Anna. Dejligt at se jer. Savnede jer så meget. Jeg har også savnet. Hej, velkommen. Jamen til mit show. Til at være ung. I tid og med alle des problematikker og glæder og udfordringer, men samtidig også de hårde, barske sider. Ja, jeg tror bare det der med at hele tiden være et skridt foran de andre. Semma, hvad er de store råd til ungdommen? Det er Vogue, der spørger. live life and have fun. Fordi jeg har faktisk tænkt meget over det. Jeg snakker meget med, om det her i weekenden. Live that life, girl. That is Live great. that life. Ikke? Jo, Det er også noget. det synes jeg, du har ret i. Synes du ikke også, hun har ret? En ung ildsjæl, ikke? Hvad er der bedre end det? En Bare lige et lille i hvert fald. Det er Laura, det er fødselaren. Og Anemone.
og Anna og Emil. Og Simon. Rosa og Theo. Er det her Sauer? Ed Jonasson. Robin. Og Robin. Og Frederik Galdermann. We have one for you. Lad være med at give øl videre, så der er figurer i. Det synes jeg faktisk ikke. Ja. Hvordan fanden fungerer det her? Sådan der. Wear wigs. Ja. When you want to spice it up with a wig. Det er nok, det ligner bare faktisk lidt. Vil du ikke sige noget en yndlingslændsling til Laura? Jeg vil bare gerne sige tillykke, fordi at jeg godt kan lide dig. Og se, du sidder derhen og hygger. Der sidder du. Det er også der rart, man har sådan Der. noget at lave med. Kæmpe stort tillykke med din fødselsdag, kære Laura. Du er mega fantastisk og mega sej. Og du gør bare alting virkelig gennemført og virkelig på en sej måde og virkelig fed måde. Ja. Tillykke. Ja, hej. Anna skal på snæs, for der er pollen i luften. Men tillykke med fødselsdagen. 20 år er mange år. Det er 2 årtier, siger Anna. Du er en meget, meget smuk og sød pige. Det er du. Og jeg er meget, meget glad for at være din veninde. Hvad står du? Og Anna er også glad for at være din veninde. 5-10. Nu kigger du op på mig. Har du gjort det på sådan? Nej, næsten. Det er ikke mig, det der. Laura, jeg vil bare sige, at vi holder virkelig meget af dig. Og kreativ og finurlig og alt det bedste, man kan være. Ja. Og vi glæder os så meget til at fejre en helt lang sommer sammen med dig. Hvis det her det ikke er tørs, så kan du sende mig en anden måned. Men jeg var derhen og spise, fordi de har lige blevet lavet til en restaurant. Altså den der? Ja, du kan se, den der mørstående har en masse hængende. Du sagde, hvis du arbejder der, har du snakket med det? Det var sådan, ja, man siger hvad? Det er fint. Ja. Men har du lyst til at måske lade kigge? Hvis ikke... Det var også sjovt sted. Der er stykke under din sne. Der er sæsserslag. Hvis selv har fundet på Instagram, og så hendes mor, eller vi... Nej. Nej, rulle en cigaret. Så kan du se den senere og give feedback. Du gør det faktisk ret godt indtil videre, men du har ret meget tilbage i, synes jeg. Og så tror jeg ikke, du har rullet den nok. Nej, Monika, kan du ikke gøre det? Jo, så kan du finde med mig at rulle en cigaret. Jeg har rigtig mange billeder. Var det ikke? Nej, men det behøver ikke svare, men jeg siger bare, at du kan vel huske om... Ej, okay, vil du høre noget sjovt? Ja! Altid. Okay. Hvor Melgaard? Hvor Melgaard? Nej, Christian, lidt. Ej, hvor cool, mand. What? Ja, jeg har fundet en god ven. Jeg har fundet en god ven. Ja, men han er godt. Den er for mig. Det vil se trick. Ja. Jeg kan ikke lave noget trick, så det bliver lang tid, I skal kigge. Okay. Det går ikke så Vi har lidt tid. Jeg filmer også på min tid. Min tune. Det er altså min tune. Ja. Mega hvad? Jeg ved godt, hvad... Jeg kan ikke være musik betyder så meget. Jeg kan ikke være med at bruge penge på det. Ægte vigtigt. Okay, jeg laver det til dit kamera, så laver jeg til mit kamera. Der kan du være sådan en fed, hvor du går med bare der hele dagen. Det var fordi, Jeg slutter til Kendama totalt meget i dag. Jo. Mange af de her videoer jeg aldrig får lavet. Gud, jeg får også det. alt for mange videoer. Den skal du have lavet. Jamen det skal jeg. Men lang film. Så kan du bare tænke, alle de mennesker, de holder så meget af mig. Det er meget fedt. Jeg synes, jeg var meget sødt. Jeg dropper ud, eller jeg skifter gymnasiet en omgang. What? Det var første gang, men... Nej, Okay, ja, og det havde rigtigt. Nej, Laura, det har du gjort. Nå, men for helvede, det var og hun havde siddet nede i vinduet til kontoret og siddet og holdt øje med mig. Hun sagde sådan over flere gange, hun havde siddet og set det. Og så var der et tidspunkt, så stillede jeg mig zoome på den her. på et tidspunkt for at tage min trøje på. Og så var der en, Vlogging. hvad siger du til mig? Jo, men det kan det også være. Men ja, udover, altså... Udover tag, vægge, tagrender. Indervæg, ikke? Hvad? Indervæg. Nej, det kan også være ydervæg, men det kommer an på, det er murer. Hvis det er en murvæg, så er det murer selvfølgelig.
Alle havde jo talt lidt ned til. Så underligt med, så var måske hun fik nok af det. Jeg kommer Det er fucking nederen, det er digital zoom. Så du mister kvalitet, når du zoomer ind. Jeg har sådan en mindre version. Robin var snart, det er lidt fedt. Og Rebecca Tommy Sokker nu. Han går ned til lærerne, og så jeg ved ikke, hvad han siger. Så kommer han op igen, så kommer Ako lidt senere, og så kommer hun bare, og så leder hun bare andre ud. Jeg vil have stuk på det her, min homie vil have stuk på det. Laura, prøv lige at sætte lidt lys på dit ansigt. Okay, 20 years. Like, 20 years. she's 20 years. Isn't it crazy? She's so crazy. It's what I do. I'm 20 years old. Hej, for satan da. Der var du. Det er også derfor, jeg Hallo. Hallo, mand. Der var du lige der. cooking Bye.